Adobe Voice er en app, der handler om at fortælle historier ved at optage ens egen stemme hen over en række billeder og ikoner. Man kan vælge forskellige underlægningsmusik og temaer, der understøtter den fortalte historie. Først åbner man appen Adobe Voice, og dernæst trykker man på Create a New Story. Så vælger man en titel til filmen. Når titlen er valgt, trykker man på Next. Nu kan man vælge, hvilken struktur filmen skal bygges op efter. Man kan også vælge Make Up My Own, og så bestemmer man selv filmens struktur. Nu skal filmen laves. Man optager en scene eller et slide ad gangen ved at vælge, om den skal bestå af enten et icon, foto eller tekst. Vælger man icon, skal man skrive et ord, der skal være på engelsk. Så kommer der en masse ikoner op, man kan vælge imellem, og som knytter sig til det ord, man har søgt på. Trykker man på foto, kan man enten vælge at kigge i Adobe Voice fotobibliotek ved at trykke på Find Photos. Man kan kigge på de billeder, der er på iPad'en ved at trykke On My iPad, eller man kan tage et billede selv ved at trykke Take a Picture. Trykker man på tekst, kan man skrive. Oppe i toppen af iPad'en kan man trykke på enten Layout, Themes eller Music. Trykker man på Layout, kan man vælge, hvordan billede og tekst skal sættes op for hver scene. Trykker man på Themes, kan man vælge mellem en række temaer, der får ens film til at se godt ud. Og trykker man på Music, kan man vælge underlægningsmusik i Adobe Voice Musikbibliotek. Man optager lyd ved at holde inde på mikrofonen, imens man taler. Når man er færdig med at tale, slipper man mikrofonen. Ønsker man at tage optagelsen om, trykker man på mikrofonen igen, og den nye optagelse erstatter den gamle. Man kan altid rette i scenernes layout, tema, musik, lydoptagelse eller billeder, så man skal ikke være bange for at prøve sig lidt frem eller lave fejl. Når man har set filmen igennem, kan man enten trykke på Keep Editing, hvis man vil rette noget, eller Share, hvis filmen er færdig. Når man trykker på Share, kan man uploade filmen til Horsens Museums YouTube-kanal Skeletter Fortæller, eller få den sendt på mail. Hvis man gerne vil have den uploadet på YouTube, skal man trykke Save to Camera Roll. Nu kommer filmen ind i iPad'ens kamerarulle eller fotos. Og herfra kan man uploade filmen til YouTube ved at trykke nederst i venstre hjørne på YouTubes ikon. Efterfølgende skal du skrive titlen på filmen og så publicere øverst i højre hjørne. Nu kan du vise filmen til et publikum.